så flash for det, Timo, flash for det, du kan godt. Fucking harasses. Lad os bare tage næste wave. Jeg ved ikke, hvor Rengo er, så det er sikkert dumt. Lige heal dig. Skal jeg nu være med at tage? Jeg var også gerne lidt til at spille, så jeg så. Nej, man tager. Okay, han er her. Han er. Oh, no. Okay. Nej! Åh, shit, hvor meget liv har han. Han bare